velkommen til den her video. Hvis du stadig har sne, så kom lige ud i haven. Og velkommen til den her video. Har I stadig sne ude i haven, så skønt jeg lige at få fundet nogle stjernekaster, noget ild og selvfølgelig noget sne. Nu får lige mor og far til at hjælpe jer, men ja, det skal nok blive sjovt. Så lad os lige komme i gang. Det vi skal nu, det er, at jeg har lige formet en snebold. Og det vi skal nu, det er simpelthen, vi skal have sat denne her stikkejagertus igennem snebolden. Tænker, vi prøver med en, for jeg ved faktisk ikke, om jeg kan holde den. For den kan måske godt blive varm, vi ved det ikke, jeg har ikke prøvet det før. Nu prøver vi, og se om vi kan tænde denne her. Det ligner, den er meget sådan lille i toppen. Er I klar? Ja. Kom tættere på her. Ej. Og nu ser vi, om den kan overleve og komme igennem en snebold. Kom. Den kommer hele vejen igennem snebolden. Ej. Ej. Og den slukker ikke engang. Nu kommer den her. Det er jo koldt. Og det er jo vådt. Mm. Ser du det der? Ej. Hvis I også synes, det er sjovt at eksperimentere, så hop lige ud i haven, og man kan ligesom se det her. Prøv at komme herhen og se snebolden. Ej. Så synes jeg altså også, I skal prøve det. Så ja, det var simpelthen, kan en stjernekaster gå igennem en snebold. Det synes jeg var sjovt at prøve. Så hvis I også kan lide at lave sådan nogle forsøg her, så giv os lige verdens største like. Abonner os lige på kanalen, og ses næste gang. Hej hej, peace!